Hej og velkommen til vores dokumentar, som er omkring nikotin og snusforbrug blandt unge. Og i dag er vi til ude på Espergærde Gymnasium for at undersøge deres forbrug. Og for lige at definere, hvad snus er, så er det sådan nogle små poser, som mange unge putter op i overlæben, og det er noget, som er meget populært blandt unge. En undersøgelse blandt TV2 mener, at 33% af unge i alderen fra 15 til 29 har prøvet at tage snus, og 16% har det dagligt. Nu vil vi så gå ind på Espergærde Gymnasium for at lave vores undersøgelse. Hvad hedder du? Jeg hedder Malik. Ja, og tager du snus? Det gør jeg her og der. Meget ofte? Ja, altså, men det er jo afhængig af det, ikke? Og hvordan blev du introduceret til det, og hvornår? I 9. klasse, der blev jeg introduceret til det, fordi mine venner begyndte at tage det og sådan noget. Er der mange, der tager det i din omgangskreds af dine venner? Ja, det vil jeg da sige. De fleste venner gør. Selvfølgelig er der nogen, der ikke gør. Ofte køber du en pakke, hvor mange penge tror du cirka, du har brugt? Altså alt i alt? Ja. Alt i alt? Alt i alt. Måske 10.000 måske alt i alt. Det ved jeg ikke. Okay. Plus minus, ikke? Det er bare et gæt. Hej. Goddag. Se om der er noget. Tror der er noget? Nej. Ej, se hvor meget der er. Okay, så det første spørgsmål, det er, har du taget snus før? Nej, jeg har aldrig taget snus. Nej. Er du nogensinde blevet introduceret til det? Rigtigt. Altså blevet tilbudt det, eller? Ja. Ja, det er jeg. Okay. Og der har jeg så sagt nej. Ja. Hvordan vil du beskrive nikotinforbruget i din omgangskreds? Mine venner generelt tager ikke rigtig snus. Der er nogen, jeg kender, som tager snus. Der er også nogle af mine venner, der ryger. Jeg tror faktisk, flere af mine venner ryger end tager snus. Okay. Hvorfor tror du, det er blevet så populært at tage det? Jeg tror, det er fordi, det er, man kan tage det, uden det er så let at lægge mærke til. Man behøver ikke gå et sted hen, for eksempel at ryge, så skal man gå udenfor. Med nikotinposer kan man bare tage dem ud af læben. Man kan bare have dem med i lommen. Ja. Okay. Tak. Endnu en. Ej. Vi tager videre nu fra Espergærde Gymnasium, og vi er lige nu i Helsingør Bycenter, hvor vi vil interviewe nogle folkeskolebørn. Hvad hedder du? Jeg hedder Isak. Hej Isak. Hej. Hvilken skole går du på? Byskolen. Hvilken klasse? 7. 7. klasse? Ja. Tager du snus? Jeg gjorde, Hvorfor gør du ikke det længere? fordi at det blev dyrt. Blev du meget dyrt? Hvordan blev du introduceret til snus? Der var nogle venner. Nogle venner? Ja. Ja. Var det fordi, de tog det, eller hvad? Ja, men vi var bare til noget hyggefest, og så tog de en bøtte fra. Ja. Kunne vi godt. Hvor mange, altså dem som du render rundt sammen, Ja. hvor mange tager snus af dine venner? Ikke så mange, faktisk. Ikke så mange? Nej, det er måske 2 eller 3. Hvorfor tror du, folk tager snus? Fordi at det er, du kan gemme det lidt mere end at vape eller cigaretter. Hvordan tror du, folk har adgang til snus, når man er under 18 år gammel? Købt overalt. Ja. Kiosker og sådan noget. Der er ikke nogen, der spørger. Nej. Lige hernede ligger der en 365, og der skal vi gå ned, og så skal vi se, om han kan købe en pakke snus. Og hvor gammel er du? Jeg er 13. Så det er ulovligt. Det må han ikke. Nu er Valdemar gået ind, og så venter vi at se, om han kommer ud med en snusbøtte. Valdemar blev afvist, så nu prøver vi at gå ned i en kiosk og se, om det lykkes der. Vi står ude for en kiosk nu, og nu har vi sat Valdemar derind igen, og så ser vi, om der sker noget. Super. Fra Daniel, at man ikke skal have fissehænger, og man skal åbne sådan her. Den der.
Okay, Valdemar, hvordan var det? Det var godt. Jeg fik den bare sådan, der var ingen problemer der. Ja. Hvad gjorde han? Hvad var processen? Det er ikke andet, jeg bare gik ind og spurgte, så tog han den til mig, og så betalte jeg, og så fik jeg den. Ja, okay. Så han spurgte dig slet ikke om ID? Nej. Vi har været i Helsingør by nu og på Esbjerg Gymnasium og interviewet folk. Og ud fra de her interviews kan vi altså konkludere, at der er et virkelig stort snusforbrug blandt unge mennesker. Der er også nogen, der ikke har taget snus før, men dem, som de er i omgangskreds med, de har taget snus. Eller er afhængige af snus. Fordi at folk er afhængige af snus kan være, fordi det er meget nemt at få fat i, da kiosker og supermarkeder de ikke spørger om ID. Og det kunne vi altså se, da vi var inde i kiosken med Valdemar, og han kom ud med en bøtte snus, fordi at ham manden her, han ikke havde spurgt om ID. Og Valdemar, han var altså 13 år.